til over på hjørnet. Min hest er overhovedet galoperet i det der. Og jeg er allerede død, og jeg smidt 3 gange. Godt ringe efter ambulance. Det går hurtigt. Går det hurtigt? Ja, i forhold til dem, jeg lige har filmet. Ja. Ja, han kan ikke lide det der vand. Hvor nok det også? Var det ikke de... Ja, efter det var jeg nummer på 6, der riger nu, ikke? Hva? Det var efter Bente, ikke? Jo. Ja. Jeppe? Ej, han vil løbe. Han er bare helt syg. Ja, jeg kan ikke magte ham faktisk. Han vil ikke at det er helt dernede, for at kunne styre ham. Ja. Jeg tror, at det er bare i gang i munden. Ja. Også med det der vand og sådan noget. Nej, jeg kan lide, at det bliver taget hurtigt ham, ikke? Jo. Så ryster. Så kan hun hvile sig lidt. Det er sport, for han er ikke så meget, og han er stærk. Ja, jeg er så stærk. Jo, han er bare hissig. Og så kan han ikke skride. Det er mærkeligt, at han ikke kan det. Så det ene ben så meget længere skridt end det andet. Skal vi gøre noget? Ja, vi gør. Ja, det er lidt bedre. Køber en alle sådan på. Skal du ikke købe en alle sådan, så det er så godt, det her. Sidder hun ikke meget pænt, eller hvad? Jo. Hun sidder flot. Det er sådan cirka det, jeg kan være med. Så slappe telepatere til hende. Ja, det er godt galt. Kunne I passe en lille mikrofon? Ja, jo. Det kan man jo. Det kan man sagtens, ja. Det er sagtens i det. Det er ligesom, ja, han brækker meget under, og det vil hun blive trukket for. Ja. Altså, og det er hun nødt til, for det er slet ikke meget. Nej, præcis. Så vil han bare gå endnu stærkere. Det der, Kirsten, det er ikke så godt hesten, at den bukker sådan hovedet ned, eller? Nej, så bliver hun trukket ned. Det var det, I snakkede om? Ja. Okay. Fordi han gerne vil så hurtigt frem. Og sådan noget? Nej, jeg har ret i det. Det var godt, at det klokker så hurtigt. Jeg tror, det godt ikke så stort igennem og øge i galoppen, ikke? Jo. Okay. Så lige efter på ham. Ej, ja, det er ja, det var bedre. Det var godt, Bente.